Hej og velkommen til Gaming 360 igen. Jeg hedder Mads, og jeg har Emil med. Emil? Nå, ja. Okay, jeg troede lige, du var væk. Men der er ligesom sket det, at Emil, serveren er ikke helt op endnu, så mig og Emil, vi snakker over Skype. Så kan jeg ligesom kigge med. Og så har vi... Det er en helt ny serie. Første episode del. Er der noget, du gerne vil sige, Emil? Nej, ikke lige nu. Jeg sidder lige og skriver med en. Nej. Er det en ørken, hvis... Der går nok ikke meget ørken over det her, men okay. Okay, der er mere vand og jungle. Ja. Okay, jeg skaffer os lige nogle... ressource. Ja. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så kan jeg altid skrive dem i kommentaren. Ja, hedder det ikke kommentaren. Det gør det. Men og alt mit gaming setup og så videre, det kommer i en anden video. Men Emil, hvor kunne du godt tænke dig at bo henne? Emil? Nå, jamen du lagger så sygt, jeg ikke kan høre halvdelen af det, du siger. Hvor kunne du godt tænke dig at bo henne? Over et træ. Simpelthen. Over et træ. Der skal ikke være nogen stige ned. Du skal bare bo op i det træ. Ja. Ej, sådan ud til vand, og så sådan lidt indad et bjerg. Det vil se fucking godt ud. Undskyld, hvad siger du? Hvad? Prøv lige at sige det en gang til. Sådan ud til noget vand, og så sådan lidt ind i et bjerg. Det vil se fucking godt ud. Ja, som jeg gør. Nej, ikke ligesom du gør. Der er lige noget. Og det var så i mit lillebror, jeg kunne høre i baggrunden der. Ja. Det kan godt være, at han kommer til sen og mere. Ja, det beklager vi. Det må jeg lige leve med. Det var sådan lige, fordi vi ikke har fået optaget nogle videoer, og det bliver vi simpelthen nødt til. For ja, det går sgu ikke, at bare lade hele vejret lægge video ud. Det næste er jo vores 10 abonnenter. Satan da, det ville være slemt. Ja, yeah. Kan jo bare begynde at synge i en let's play, det er jo meget helt normalt. Og jeg har sørget for en, og det skal lige siges, at kvaliteten på den her video, den skulle vist være meget god, eller i hvert fald forholdsvis god. Og i hvert fald på de kommende videoer. Jeg sidder på min stationære computer, og det er uden alle de nye dele. Og jeg optager med 50 frames per second, altså inden de nye dele. Ja. Yeah. Ja, yeah, ja. Yeah. Ja, det er der sgu ikke mange, der kan slå over. Ej, det er der sgu mange, der kan, men... Jeg synes sgu, det er fint nok. Ja. Og så skal vi have fundet nogle nye dele til mig. Ja. Men hun tjener lidt hurtigere penge, end Emil han gør. Fordi jeg ikke har noget arbejde lige nu. Det er det heller ikke. Nej. Jo, der er. Jo, du har sgu da arbejde, har du ikke? Jo, der er. Ej, jeg skal lige op og søge. Så går det nok. Bare jeg får et arbejde. Jeg skulle gerne til sådan en som dig der. Nej. Det er for sjov. Hvad? Jeg sagde bare, at I gider ikke ansætte sådan en som dig. Åh, hvad? Der var lige... Jeg ved ikke, om I kan se det på det her på video, men... Så vil jeg lige være optog med det. Nej. Det var bare 2 minutter, hvor jeg bare kørte med at optage med 100 frames per second. Super. Super, Maggie. Og nu igen.
Og den fortsætter, fortsætter, fortsætter. Jeg kan altså kun se, at du filmer med 60. Og, nu og 53. Og nu kører den på 39. 39, mand, den kører på 100, hvad snakker du om? Okay, nu kører den på 30. Den svinger sådan lidt lige nu, alt efter hvad jeg laver. Hey, hey alle sammen. Minecraft lige nu, det er bare fucked up. Ja, nu er 1,5 op, der tænkte jeg, mand. Det er det værste lort, jeg nogensinde har hørt om. Der må de gerne lige rette op altså, på nogle FPS. Det skal lige sige, når jeg ikke optog førhen, ikke? Min FPS, jeg købte med omkring 100-300 FPS. Nu ligger jeg bare på 50 og sådan noget. Det er sgu ikke særlig godt. Og jeg ved, at det er sgu ikke, fordi jeg har fået en virus eller noget, fordi at hvis I går ind på Gigsby Gamings Facebook, så kan I tydeligt se, at han også har problemer. Og husk at subscribe til ham, han er fucking awesome. Ja, han er for fed, han er. Og der er ikke noget... Altså, det kan godt være, vi nævner de kendte. Men altså, jeg må nok indrømme, at dem, jeg nok ser op til, det er Gigs og Brian from Denmark. Og Ben Uren. Ja, selvfølgelig. Altså, de var ligesom grunden til, at jeg opdagede Let's Play. Og jeg lavede det i forvejen. Ja, med at du fløj med flyvemaskiner og sådan noget. Ja, ja. Det var min gamle YouTube-channel. Ja, for sagde. Jeg kommer nok også længe til beskrivelsen, hvis det er. Ej, tak du. Mest akavet video nogensinde. Det kan jeg godt huske. Men jeg sætter lidt dernede alligevel. Det kan godt være, der kommer nogle engelske let's plays på den. Nej, jeg skulle lige til at sige, at jeg skal sgu ikke med noget engelsk der. Nej, det behøver du ikke at være med til, så. Så laver jeg selv en engelsk let's play på den. Nej, jeg skal nok være med. Nej, det gad du ikke. Jeg stinker bare til engelsk. Ja, det gør jeg også. I wanna know, hvordan man, du ved, ja. Ja, ja. Jeg kan selvfølgelig godt finde, ja. Jeg vil sige, jeg er ikke vildt god til engelsk, men jeg kan da sagtens snakke. Hey, husk at kommentere i den her video, hvis I gider at se alle de fails mig og Mads, vi laver, inden vi overhovedet lægger det ind på YouTube. Nå ja, jamen jeg tror ikke det var længe, så har vi sådan 450 videoer, der var 20 minutter ved om, for... Altså fordi, lige inden vi starter en video. Så er vi bare flækker og grin. Og man kan virkelig bare ikke lade være et... Og det er ikke fordi vi er useriøse eller noget, men det kan altså godt være lidt til... Hov, oh, fuck, det var den forkerte makro. Er det så den her? Er det den her? Shit, nej, Tid stille. Okay, lige 2 sekunder. Jeg skal altså lige se, hvordan det er. Okay. Jeg bliver den meget gerne. Det bliver nok lidt kedeligt. Shit, det kan jeg ikke styre. Hvad kan du ikke styre nu? Fuck, jeg satte min makro til at gå alt for stærkt. Fuck det, jeg fikser min makro senere. Jeg kan alligevel ikke se halvdelen af, hvad er det, du laver. Det lægger så meget over Skype. Ja, og det skal lige sige, det er virkelig alternativ, vi bruger lige nu. Den måde, han ser det på, det er, at jeg deler over Skype, hvilket vi altid snakker over, hvis I skulle komme i tvivl om det. Altid Skype. Intet andet. Ja, der også sidder vi sammen og spiller, altså. Ja, det har vi nok gjort de fleste gange indtil videre. Det er bare lige nu, det er et nødstilfælde, for vi ikke får lagt ud. Og vi holder ikke rigtig vores idé ved channel, hvor vi skal lægge 3 uger om ugen. Nej, jeg har optaget... jeg mener faktisk, det er 8 videoer, der nu her. Men, altså... Vi har bare ikke haft tid til at lægge op, og vi har haft problemer med lyd for tiden. Enten sounds for høj eller sådan noget. Og det sker virkelig altid. Sounds er altid for højt, og jeg har virkelig ikke styr på, hvor højt det skal være. Og hvis I kigger her... Nej, fuck det. Jeg ved bare, at den er på 2%. Seriøst, 2%. Jeg kan ikke engang høre det nu, så det håber jeg ikke. Men jeg optog en... jeg havde faktisk startet det andet gennem, men det, lyden var simpelthen for ringe, og så gad jeg ikke. Det synes jeg ikke. Hvis lyden er ringe, så er det ikke værd at se det. Synes jeg. Men altså, og jeg havde optaget omkring 4 videoer den uge her, eller sådan noget. Nej, undskyld, 7, 8. Ah, fuck det, jeg har slet dem alle sammen alligevel.
Emil? Ja. Og det lød bare ligesom om du sover. Ja, og det skal også lige siges, vores Amnesia-serie, den kommer lige til at køre om. Ja, vi, altså for at gøre det bedre for jer, så havde vi jo ligesom vi har formateret min computer. Yes. Altså formateret hans harddisk, så der ikke var, så den ikke var så fuld. Fyldt op. Ja, og fra nu af er det nok, det kan godt være, at I kommer til at kunne se det fra Emils synsvinkel, men det er nok mig, der kommer til at holde videoen, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er nok på min harddisk, den kommer til at ligge. Men ellers vil jeg også filme en hel del og lægge ud, altså. Ja, ja. I skal slet ikke tro, at der kommer sgu ikke... Det skal satan ja, nok blive godt. Har vi ikke et eller andet, vi kan lave med? Skal jeg mine eller noget? Jeg skal sgu ud og nakke monster. Seriøst? Ja. Kan man ikke bare lave det til landet her Mushy World eller andet? Jo, men jeg overvejede at starte en server på Max, skulle I tro, det hedder. Ja, så skal vi bare lade være med at flyve så for meget, for det kender vi to alt for godt til. Det er fucking sejt. Problemet er, at vi smadrer bare verden af alt. Vi smadrer alt, vi flyver rundt i. Døj! Og stående under, hvor så... Hvis du er under over, hvordan jeg kan slå så hurtigt, så er det en makro. Den slår hver 10. millisekund, skulle det meget gerne være. Fuck, jeg bruger et brugt hurtigt et svær. Åh shit, jeg dør sgu da, mand. Hvad sker der? Ah! Nej, nu er jeg gået fucking langt. Haha, så kan du lære det. Ah! Så, det er en ommer. Ommer, hvordan? Du skal gå hele vejen tilbage, hvis du dør. Og det er ærgerligt, at vi kan jo ligesom ikke sætte home eller noget. Ja. Og Mads, det kan da også være, at vi skal lave en faction let's play på et tidspunkt. Hvor vi finder en server, vi vil spille på. Ja. Og der kommer desuden link til en anden fed faction server, ejet af en af vejen Mils venner. Den kommer i, hvad det hedder? Ja, den der ting dernede, description hedder den. Beskrivelsen til småbørn, der ikke kan engelsk. Og jeg skal lige sige med det samme, det kan godt være mig og Emil, vi kommer til at bande. Og det er selvfølgelig sjagt. Det er selvfølgelig sagt i... Hey, jeg har sgu da med noget, hvad? Det... Gå nu. Oh, det er sagt i en god mening. Og udelukkende for underholdnings skyld. Hvad for noget? Hvis vi vil bande, eller... Åh, oh, ja. Siger... Hele tråning er grim, eller du ved... Og... Alle politiske... alle mulige sindssyge ord, det tager vi ikke hensyn til, fordi det vi siger, det er ikke noget, vi mener angående sådan noget. I kender det selv, når man sidder og spiller. Så simpelthen sådan... bare fucker det hele op, når man sidder med venner og sidder bare og spiller og har det sjovt. Lev og lid. YOLO. Hader det ord. Det er så åndssvært. You only live once. Nej, det er så ikke åndssvært. Skal vi lige... Nej, men... Man kan også godt leve to gange. You only live twice. Ej, men vi kan bare ikke lave en skid her om natten. Hvis jeg går udenfor, så dør jeg. Jeg kan ikke fælde nogle træer, jeg kan ikke... Grav dig ned i et hul under jorden og vent til det bliver morgen. Jo, Så meget mere hyggeligt. Ja. Alt for hyggeligt, mand. Har du nogen idé om, hvor lang tid vi er optaget? 15 minutter. 15, tror du? Det kan også være, at vi snart skal til at stoppe, så. Skal vi ikke satse på 15 minutter, så tager vi den sgu lige til... Ja. Ja, vi træder en lille i hvert fald. Ja, ja. Men skal vi lave et klip her, eller hvad? Klip? Jeg tror, det bare vil snyde. Ja. Fordi det går så fucking aktivt, man. Det er kun halvdelen af den anden, der er gået. Ja. Jeg tror bare, det bliver lidt kedeligt at se på. Det er bare fordi, jeg ikke er med. Som om.
Og der kommer links til alt i beskrivelsen. Alt det, vi så har snakket om. Og hvis vi har glemt noget, så må I meget gerne skrive det til os. For der er 100% et eller andet, vi har glemt. Helt sikkert. Altså, og du kan få det bekræftet, hvis du spørger en hver, jeg kender. De vil alle sammen sige, at jeg har en dårlig hukommelse. Alle sammen. Der har han. Han glemte sin telefon op i en butik. Et. På en. Hvor det... Ej, han fandt den igen. Nej. Du fandt den igen. Ja, men har du set, hvad der skete? Hvad nu? Prøv at kigge. Wow, du er død. Ja, det er godt set, man. Ja, undskyld, det kommer så langsomt frem. Det kan jeg da ikke hey, gøre for. Hey, hvad er det der? Det der? Hvad for noget? Det her, bror. Nå, du kan ikke se det nu. Fuck, det er fedt. Og jeg tror, der kommer et billede på Skype hver 10. sekund. 0,1 frame. Per sekund. Ny rekord! Mads, der er slet ikke kommet noget nyt billede endnu. Du står bare hen ved et træ. Oj. Shit. Og hvad så er der bare redstone systemer her, mand? Åh, diamant! Bones og alt muligt. Åh, au! Men du har bare ikke noget, du kan hakke det med. Det lå i en kist. Og hvor er din kist? Fuck, det er det. Kosta, hvad kan du have? Nå, hvad? Shit. Hey, jeg fik et nyt billede nu, hvor du har 2 diger, 3 iron og 5 bones. Yes. Yes, I actually. Au. Åh, så flister det over, mand. Jeg ved ikke lige, hvad vi kan bruge dem til, mand. Altså. Ah, well, be. Ma. Hvorfor kunne der ikke lige være én dia mere? Én? Det er bare fordi i Minecraft, det elsker bare troll dig. Kadada, din lortige gris, man. Hurtigere kan man simpelthen ikke slå. Åh, der fik du noget kød. Det er godt set. Ja, jeg når ikke at se alt. Jeg vil sige, det går virkelig langsomt. Det kan godt være, at jeg lyder overrasket en gang imellem, hvor det er over 10 sekunder efter. Åh, det er snart morgen. Og hvad, det er snart... Ja, det har du lige sagt. Og det kan godt være, at vi siger det samme ting 40 gange. Ja, men som sagt, så har jeg en dårlig hukommelse. Pissegod undskyldning. Ah, så sætter jeg mig bare til at spille lidt Minecraft. Nu? Ja, på min telefon. Ej, det er så nederen der. Det er sgu da så fucking sygt. Det er ej. Så det er bare, når man virkelig ikke har noget at lave lige nu. Du kan da sidde og kigge. Nå ja, okay, det kan du ikke. Jeg sidder og kigger tv, og så sidder jeg og kigger på dig. Jeg sidder og spiller et eller andet med 61 fps. Ja, jeg har egentlig sat en grænse ved 60, så jeg fatter ikke, hvor... Nu, åh, 175. Ja. Jeg fatter ikke, hvorfor... Jeg satte en grænse. Nu må kun op 60. Til 60. Fordi der, jeg kender... Ja. Og så lige så optager den bare med, hvad det hedder, 170 og sådan noget. Mm. Mega underligt. Åh, shit, men jeg troede, jeg stod en mand bag mig, så var det bare min hund. Hvem? Hvem var det, der skulle stå bag dig? Det ved jeg ikke, min far. Det ville bare være nederen. Troll. Ikke fordi jeg havde min far på nogen måde. Jeg tænker bare med i Let's Play, det er klamt. Nej, endnu en jungle. Mm-hmm. Jamen, jeg tror, vi slutter episoden her. Og så kan det være, jeg med i næste episode. Du er med i næste episode.
Ja, altså måske med ind i spillet, altså. Nå. Skal du se. Hey, der er huse. Dygtig. Jeg kan ikke se halvdelen af, hvad huset, det er, du overhovedet laver. Åh, kill that pig. Ah, så kalder vi den her episode. Yay! Nej. Hvad skal den ellers sidde? Kalkunfisk. Ja. Kyllingeudflugten. Mester døde 3 millioner gange. Det forsvundne hus. Dem. Som blev fundet. Nej, okay, vi slutter her. Ja, det må vi hellere. Vi siger tak, fordi I så med. Ja. Kommenter, hvad I har lyst. Bare der ikke er noget hate på nogen måde. Hate, det er nok det værste, man kan lave. Synes jeg. Hvad? At hate, det er nederen. I må hate lige hvad I vil. Altså, jeg er lidt ligeglad med hate. Men jeg synes, det er nederen at men hate, men jeg har ikke noget mod, hvis folk hater en. Fordi det er jeg sådan set bare nørdet derhjemme, der ikke har en skid at lave. Ja. Nå, jamen, vi ses. Ja, ses. Hej.